De nye Zoe er udstyret med automatisk aircondition for optimal komfort. Når systemet er i automatisk tilstand, kan det kontrollere lufttemperaturen, ventilationshastigheden, samt luftfordelingen og luftrecirkulationen i kabinen. Tryk på denne knap for at aktivere funktionen. Den indbyggede autokontrollampe tændes. Bemærk, hvis du ændrer en indstilling manuelt, deaktiveres automatisk tilstand. Du skal blot trykke på denne knap igen for at aktivere tilstanden igen. Brug denne kontakt til at justere ventilationshastigheden. Og med denne knap kan du justere temperaturen. Endelig skal du dreje denne knap til den ønskede position, hvis du vil ændre luftfordelingen i kabinen. Derudover afdukker eller afviser funktionen klare ruder hurtigt bagruden, de forreste sideruder og, afhængigt af versionen, dørspejlene. Tryk på en af disse knapper for at afslutte funktionen klare ruder. Denne knap aktiverer bagrudenes afisningsfunktion. For at undgå at suge forurenet luft ind i kabinen, f.eks. i trafikpropper, aktiverer din nye Zoe automatisk luftrecirkulationsfunktionen afhængigt af kvaliteten af luften udenfor. Ventilationen kører derefter i et lukket kredsløb. Denne funktion kan naturligvis aktiveres manuelt, når som helst du ønsker det ved at trykke på denne knap. Den indbyggede kontrollampe tændes for at bekræfte aktiveringen. Bemærk, længerevarende brug af denne funktion kan forårsage tildukning. Det anbefales at vende tilbage til den automatiske tilstand, så snart recirkulation af luften ikke længere er nødvendig. Hvis du vil afbryde hele airconditioning-systemet, skal du sætte denne knap på off. Bemærk, eko-tilstand kan begrænse effektiviteten af airconditioning-systemet for at reducere strømforbruget.